Yep. Første øvelse her, det er at gå ud på armene og tage 2 armstrækninger, og Frederik vil her vise, hvordan man gør. Yep. Ud på armene, 2 armstrækninger. Husk at komme helt ned og gå op på armene igen. Gør han det lige en gang mere, så kan han lave med en anden armstilling, når han kommer ud. En skæv armstilling. For eksempel sådan her. 2 armstrækninger. Tilbage. Op igen. Det går i 1 minut. Det var øvelse 1. Pause. Yep. Næste øvelse, en rygøvelse og skulderøvelse. Og der skal Frederik arbejde her nu. Starter med at løfte skuldrene fra jorden. Løfter du armene fra jorden. Løfter du ryggen. Tager du tommeltotten opad. Kigger ned i jorden. Holder tommeltotten op. Holder den lidt. Går tilbage. Der. Går ned. Samme rækkefølge. Og igen. Skulder. Arme. Ryg. Tommeltotten opad. Kig ned i jorden. Hold den. Tilbage. Ned i samme rækkefølge. Der. Slap af. 1 minut arbejde. Pause. Yep. Næste øvelse, det er en statisk øvelse for lårmusklerne. Sætter sig ned op ad en mur i 90 graders vinkel. Der sidder man bare og holder spændingen, som vi kan se på Frederiks Lårbasses arbejde lidt. Og man sidder der 1 minut. Når man sidder der 1 minut, så er øvelsen færdig. Det er lidt hårdt. Ja. Den næste øvelse, det er en kasteøvelse. Der skal I arbejde i 30 sekunder. Og I skal arbejde med sådan en slangebevægelse på armen. Prøv lige mærke til Frederik, når han arbejder her. Han arbejder kun med skulder og håndled. Og han trykker til. Alt hvad han kan. Ikke med hele kroppen, men bare lige med armen og skulderen. Ja, lige pause. Ja. Godt. Næste øvelse her, der er det med fuld krydsbevægelse, hvor man bare kaster til ind mod en væg. Man kan bruge en almindelig bold, eller man kan bruge en streethåndbold. Ja, ser vi her. 30 sekunder, hvor han arbejder med fuld hammer. Rigtig fint. Udmærket. Næste øvelse her, det er planken. Den kender I godt. Husk, man skal spænde i maven her. Man skal spænde i ryggen, man skal spænde i ballerne. Man skal holde den i 1 minut. Hvis det nu bliver for let, så løfter man bare det ene ben. Så holder man den ligesom Frederik her. Helt det samme. 1 minut, hvor man holder spændingen her. Yep. Godt. Næste øvelse, det er max afsæt med hænderne i siden. Det vil Frederik vise her. Og husk, land ned i knæene. Land ned i knæene. Max afsæt. Og her der skal I have 10 hop. Det har Frederik taget lige om lidt. Fuld afsæt hver gang. Ja, det er slået. Tak.